Jeg vil gerne fortælle lidt om ost, og der findes mange forskellige oste, men de er alle sammen fremstillet af mælk. Og mælken den kommer fra forskellige dyre, den kan for eksempel komme fra forskellige dyrearter, og den kan behandles på forskellige måder, fordi det er det, der afgør, hvad den kommer til at smage af. Ja, og osten den består af sukker, vand, mælk og protein. Og så findes der så to slags proteiner i det her, og det er casein og valleprotein. Og der findes så op til fra 75% til 80% af det her casein, og så er der så fra 20 til 25% af det her valleprotein. Caseinet, det er et lagerprotein, som betyder, at det er den del af mælken, der giver næring, så for eksempel ungen eller kalven, når den drikker mælken, så omformer den caseinen til det protein, som den selv skal bruge. Caseinen samles i klumper fra alt imellem 100 til 1000 individuelle proteinmolekyler, og den her klump kan være mellem 50 til 500 nanometer. Det vides endnu ikke, hvordan casein den er opbygget. Man kender dog aminosyrerækkefølgen, og derfor så ved man også, at der er forskellige typer af caseinproteinet. Man ved dog også, at der indgår kaliumfosfat, og at overfladen er negativt ladet, og den har den her kugleformede struktur. Casein det koagulerer, når den kommer sammen med syre, eller renilase, som er et enzym. Syre den kan nemlig ændre på overfladeladningen, så det ikke frastøder hinanden, klumperne ikke frastøder hinanden, men de kommer i stedet til at klistre til hinanden. Og det ses også i surmælksprodukter, hvor at syren den kommer fra mælkesyrebakterierne, som omdanner laktosen til mælkesyre. Og enzymet renalase, den kan bryde en bestemt binding, som er den mellem den 105. og 106. Aminosyre, som er phenylalanin og methionin. Ja. Og renalase, det er også det enzym, der findes i kalvens mave. Ja, valleproteiner, det er så individuelle proteiner, som så er opløst i vand, og så påvirkes det ikke af renilase eller syre, og så kan den heller ikke tåle opvarmning, og under opvarmningen så ødelægges den tertiære og sekundære struktur, som så gør, at det ændrer proteinernes opløselighed. Ja. Og osten den fremstilles ved, at først så tilsætter man noget renilase til mælken, hvorefter at casein den udfældes, mens at valleproteinen den så forbliver i opløsning. Og væsken udenom ostemassen, den kaldes for valle, som man også bruger til dyrefoder og til fremstilling af særlige oste. Og så tager man så den udfældede casein og indfanger den i alle fedtpartikler, som så skal indtrækkes i ostemassen. Og herefter så vælger man så at spise den her ost, eller så kan den viderebehandles ved for eksempel bakterier, svampe, salte, tørring og lagring. Og de her fedtstoffer, de er opbygget af triglycerider. Og det betyder, at der er 3 ligekædede carboxylsyrer, som er sat sammen på et glycerol. Hver af de her carboxylsyrer, det er bundet til hydroxygruppen i glycerolen med en esterbinding. Ja, og de her esterbindinger, det er jo så bindinger, hvor der er dobbeltbundet O til C-atomet, som ses her. Og så er den dannet af en reaktion mellem carboxylsyre og en alkohol. Og så når der så tilsættes så en stærk syre for at katalysere reaktionen, som så også kaldes en kondensation.